Hej og velkommen. Jeg har en vigtig information, eller ikke information, en forslag. Og så bliv kig med. Og I ser nok titlen, at det er meget, meget vigtigt. Det er fordi, jeg har lavet Half-Life gameplayene for lang, lang tid siden på min gamle YouTube-kanal. Og jeg tænkte selv på, at jamen, jeg vil gerne lave de sidste gameplay, som der kommer. Men det er jo problemet, fordi så kan I ikke følge med. Jamen, så får jeg 10.000 beskeder med. Jamen, kan du så ikke lave Half-Life episode 1 igen? Og det gider jeg ikke, fordi det har jeg lavet en gang før. Så nu kommer det, som jeg vil høre jer. Alle mine subs. Simpelthen, det er så vigtigt. Om jeg godt må tage mine gamle gameplays over strakken, og så lægge dem over på min YouTube, så sletter jeg dem på min anden side, og så lægger jeg alle 23 episoder, som jeg har, og lægger dem over på min drakken side, om jeg godt må det. Det er sindssygt vigtigt. Please, svar. Skriv, tryk synskold om, hvis det er en sindssygt god idé, og dislike, hvis det ikke er en god idé, og så skriv nogle kommentarer om det. Jeg er fed idé, tommel op for det. Eller jeg er så ligeglad med, hvad I næsten skriv, bare ikke I svinder mig til. Bare skriv eller andet. Det er en god idé. Super. Genial. Ja. Yeah. Gør det. Fordi det skete nemlig her i aften. Jeg gik op. Som en hver person skal, når de skal sove. Tis stille. At jeg ligger mig op. Og så skal jeg sove. Og så lige pludselig så drømmer jeg agtigt og tænker. Hvad med hvis jeg nu ligger Half-Life episoderne over hos drakken over på min nye hjemmeside. En lang tanke at tænke, når man tænker på, at jeg skal sove. Men lige pludselig, så den tanke, den kørte bare rundt i mig hele natten. Derfor var det sådan en vigtig information, at den måtte bare ud. Jeg er gammel med at downloade dem nu, fordi det tager rimelig lang tid at lægge dem ned. Og please, skriv, like noget. I må have en rigtig, rigtig god dag. Se til.